Koranen i islam mener man, at Muhammed er den sidste profet. Han gav ordene fra Allah videre til andre. Mange kunne ikke godt lide, hvad han sagde. Derfor blev hans ord spredt fra mund til mund. Inden Muhammed døde, blev Allahs ord skrevet ned. Derfor kan man i dag læse dem i Koranen. Det er en hellig bog for folk, som tror på islam. 10.